heroppe. Ja, det er den næsten. Nu er den heroppe. Og næsten. Den skal lige have den sidste bid. Nå ja, altså en helt præcis forklaring på min bils problem, det er simpelthen, at jeg har så mange nøgler med nøglebund, så du har ødelagt tændingen. Skal vi hjælpe hinanden?